Vidste du, at 263 millioner børn og unge på verdensplan ikke går i skole? Det viser data fra UNESCO, og det svarer i virkeligheden til en fjerdedel af Europas befolkning. Generationer af børn, de er fanget i den her cirkel af fattigdom og har ikke mulighed for at forbedre deres liv og få en bedre fremtid uden ordentlig skolegang. I Sydtjæl Danmark, der er vi bekymret over situationen, og vi støtter derfor udsatte børn i nogle af verdens fattigste lande til at få en uddannelse. Vores danske organisation blev etableret i 2018, men vi indgår i et internationalt netværk med vores europæiske søsterorganisationer. Og vi samarbejder selvfølgelig også med lokale partnere, som implementerer vores projekter. I løbet af de 10 år, vores internationale Street Child-netværk har eksisteret, der er vi gået fra at arbejde med 100 børn i Sierra Leone, til i dag at have hjulpet knap 200.000 børn, og vi er til stede i 10 lande verden over. Hvis du er interesseret i at blive en del af vores Street Child-familie og høre nærmere om vores projekter, så kan du enten følge os på Instagram eller tilmelde dig vores nyhedsbrev.